Jeg har fået lov til at afslutte årsmødet. Det gør jeg som en meget glad mand, fordi jeg synes, det har været et godt årsmøde. Et årsmøde, hvor vi har haft rigtig mange politikere. Politikere, der er, udover jer biblioteksfolk, er rigtig vigtige for gennemslagskraften i den nationale debat, men også for gennemslagskraften ude i kommunerne, hvor der skal bevilges nogle af pengene. Jeg er naturligvis også rigtig glad for at være fået jeres opbakning til at blive den nye formand for Danmarks Biblioteksforening. Jeg glæder mig rigtig meget til arbejdet. Og så er jeg også glad for, at jeg kan indbyde jer til årsmøde i Aarhus i 2015. Og det er ikke et langt komplot, der gør, at jeg står her, men det er jo en dejlig tilfældighed, at vi skal til Aarhus næste år. Vi glæder os i Aarhus til at byde Danmarks Biblioteksforening velkommen, fordi bibliotekerne for os er en rigtig, rigtig vigtig krumtap i et rigt kulturliv og et rigt vidensliv. Vi glæder jer os til at vise jer, hvad der sker i den store by ved bugten. Og for en biblioteksinteresseret forsamling som denne, er det jo nok vores nye hovedbibliotek, Dokken, som vi interesserer. Det bliver et utroligt hus. Et hus, som er klar til fremtidens udfordringer og muligheder. At det ovenikøbet ligger der, hvor Aarhus blev født, gør det ikke mindre spændende. Det ligger lige ved åmundingen, hvor de første aarhusianere slog sig ned for over 1000 år siden. Man kunne sige, at det var et hus med fundamentet i fortiden og med rum for fremtiden. Det er ikke helt færdigt, når I kommer, desværre. Men I skal nok få et kig ind i det. Men til gengæld er årsmødet placeret lige ved Aarhus Kulturcentrum. Med bygninger som Aarhus, med sin regnbue og spændende udstillinger, og en helt anden kulturinstitutionstype, Godsbanen, hvor man kan møde stort set alle kunstarter, og man kan møde kunstnere både som glade amatører, men også som avantgarde-kunstnere. Og det ligger lige ved siden af musikhuset. Hvis man får tid, er der den gamle by, der også ligger i nærheden. Og selvom det ligger langt fra centrum, bør I finde tid til at besøge det nye Moesgaard, som I efter 2 års byggeri står klar og har været klar i et halvt års tid. Det er i det hele taget en kulturby, at det også bliver til en kulturhovedstad, i 17, det er en anden sag, men det er allerede en kulturby, når I kommer i 15. Og det er noget, som vi sætter pris på, fordi det giver byen liv, puls og dynamik. Men der er jo, det vigtigste er jo selvfølgelig selve årsmødet. Og efter den her præsentation, så kan I jo godt se, at det at lave programmet, sådan at I bliver på stedet, er en udfordring i sig selv. Men det er jo en herlig udfordring som formand, hvor jeg jo har en stor mulighed for at sætte min finger på, hvordan det program skal se ud. Sammen med det nye repræsentantskab og sammen med det nye forretningsudvalg, er jeg sikker på, at vi skal lave et program, som også kan holde jer indendøre, men også, når I så har mulighed for det, gør, at I også smutter udenfor. Jeg glæder mig til at tage livtag med den her kæmpe, spændende opgave det er at være blevet formand her. Jeg glæder mig til min nye rolle og som formand for den dejlige forening. Og med de her ord, så vil jeg egentlig bare sige, kom godt hjem. Vi ses i Aarhus.